Yes, god aften. Det får jeg så ikke lov til at se YouTube-videoen ved med at lukke ned. Så den sagde en mærkelig lyd og gå ned, men den lige kører ned nu. Der er også, kogende varmt. Så lad os lave nogle popcorn. Så der er også varmt i stuen. Jeg kan ikke komme af med varmen. Der er 25 grader i stuen. Og sådan kogende varm jo også. Jeg tror bare, at den skal åbnes og renses. Der er nok en masse støv i. Der var meget støv i min lejlighed mange år jo. Så den er nok fyldt med støv. Så lad os bare lave noget popcorn. Så men det er noget godt, noget rigtig godt, der er ved at ske nu. Fordi jeg er kommet ud af de der to kæmpe lån på 50.000. Så det er jo godt jo, men jeg kan ikke, har ikke nogen glæde af det før til juli. Så jeg har halv glæde af det nu, fordi jeg har jo så 1.700 ekstra allerede nu, men de rører jo ind på min, de 1.500 rører ind på mit shopkredit, så jeg har 200 kroner mere om måneden. Altså i stedet for at jeg har haft 1.200 kroner tilbage på min regning, jamen, så er jeg så 14 nu. Så men det er jo så også en, det er jo en god ting. For mig i hvert fald. Hold det hvad. Jeg har glemt, det hedder gode kiks. 200 kroner, det betaler jeg jo delen af mit billige kolde. Men altså, jeg skal ikke bruge 10 kroner hver dag på billige kolde, fordi så er det så ikke billigt lige pludselig. Fordi jeg 30 gange 20, det er så 600 kroner. Skal jeg jo ikke bruge, hvis jeg har 1000 kroner tilbage til mad, jeg skal ikke bruge 500-600 kroner på kolde. Så det bliver noget med at bare drikke en om dagen. Så gør det lige nu, drikker jeg bare cola. Jeg skal lige have et låg på, rimelig hurtigt. Det ligger tilbage der. Nej, jeg vil lige have et par kiks, jeg glemte, jeg havde dem. Så er det altså måske fra juli måned, er der penge nok til, kan der være med at bruge penge på den katalys. Hvis du skal bruge alt penge i banken, det vil jeg heller ikke. Jeg bruger ikke alle mine penge i banken lige nu. Jeg vil bare lade de penge være. Min bank er tilbage, så bruger jeg så op. Bruger mit kaskelin. Det er jo så kun en af dem, jeg bruger. Jeg bruger kun den ene af dem, jo. Lad bare køle ned, jo. Og der er jo 3 gange 20.000. Jeg bruger så bare kun en af dem. Så skal i hvert fald, så målet er sådan set, først det er at få den shopkredit ned på 0 kroner til jul næste år. Og det der frivilligt forlig, men så er der altså også 2.000 ekstra måneder. Der ligger 2.000 kroner der, selvom de der kasker, de er overtrukket, så er der 2.000 ekstra på vej der. Men det er så først om halvandet år, så kan jeg så ikke rigtig bruge til noget lige nu. Jeg kommer også til at skal flytte og sådan noget. Men det kan være, at jeg bare skulle flytte til noget billigere, og så bliver det så indrumsmuligt. Men så gør vi det bare det.
Jeg var på dæk, så jeg kan holde ud og sidde sådan en lille etværelses, nu har jeg boet her hele vores snart. Hvis jeg skulle bo en etværelse, fordi det skulle være billigt. En etværelse til 4.000 om måneden er altså ikke billigt. Så de der etværelses op i højhuset, det er sådan en med trinette-køkken, det er sådan, hvor køkkenet er ude i stuen, med sådan en lille køleskab, der står og larmer. Jeg tror garanteret ikke engang, jeg har ikke engang været rigtig køkken, ikke sikkert, der er sådan en komfort. Bare sådan nogle kogeplader, jeg har garanteret det ikke til, der er oven. Det er ikke sikkert, der er en ovn og sådan. Jeg var nødt til at lægge med i min seng og spise det popcorn. Der kommer ikke så meget salte ud, det er derfor jeg står sådan her så lang tid. Så er der i hvert fald lidt salt på. Så skal jeg jo salte på popcornet, når jeg spiser. Jeg bliver nødt til at hvis jeg kan sidde i min rygrød, eller kan jeg godt i min rygrød. Så jeg tager 10 kilo på. Det blæser larmer der.
prøv at tænde igen. Den er stadig varm, og det skal den jo kunne jo. Den skal jo kunne stå tændt, selvom den er varm jo. Skal vi lukke op. Jeg sidder her. Sidder der for mange timer og laver video. Kan du gemme dig en webside? Og claim, hvad du med? Rynkeby problem. Spring en annonce over. Jeg ser noget billede fabrik video. Det tager mig altså lang tid, som er enormt lang tid at spise det her.